skal det bare sådan lidt herover? Er du klar? Ja, jeg er totalt klar. Hej, jeg har lånt Masterchef køkkenet, og jeg har taget min mormor med. Ja, og vi skal lave tarteletter. Ja, tarteletter, men min version er tarteletter. Ja, ja. Ja, så starter vi med butterdejen. Ja. Og hvis jeg stikker det ud, så kan du pensle det med æg. Ja, men så laver jeg lige. Så jeg har jo taget dine juletarteletter. Nå, okay. Og så har jeg lige twistet dem lidt. Nå. Så en lille smule. Altså. Asparsene har jeg taget med. Nå, det er godt. Og så kommer der skaldyr i. Nå. Ja, det har jeg jo ikke smagt før. Skal lige... De ser fine ud, dem her. Ja. Skal bare passe på, de ikke får for meget jo. Det er nogle gange går det lidt stærkt for mig. Er det det, du har hentet til? Ja, men jeg skal nok holde øje med dem. Det er godt, mormor. Så kan du give mig skylden. Det er perfekt. Det er derfor, jeg tager dig med i køkkenet i dag. Nå, det får jeg for hele skylden, hvis det mislykkes. Den er meget god. Se, det var jo meget nemt at lave hjemmelavet tarteletter. Ja, det ser faktisk nemt ud. Nu tænker jeg, at vi skal i gang med at lave noget meget anderledes. Nå, hvad er det? Muslingfond. Ej, det bliver spændende. Jeg tænker, du kan hjælpe mig med at skære nogle gulerødder. Ja. Bare sådan groft. Så kan du ordne aspargesene, og så vil jeg putte enderne op i fonden, så vi får rigtig meget sådan asparges-smag. Det var faktisk en god idé. Ja. Du har nogle gode idéer. Ind imellem. lidt gode idéer har jeg da. Trods alt. Ja. Der er flere. Og nu kommer der knald på herovre. Sådan. Og så har jeg jo lavet endnu en ting ved dine tarteletter. Nå, hvad er det? Jamen, det er det der med at syltet de hvide spars. Ja, det glæder jeg mig til. Det bliver meget spændende. Det er jo meget nemt at stå og skrælle dem, da. Ja. Gør man altid det? Ja, du skal altid skrælle dine hvide spars. Nå, okay. Fordi ellers så er de ikke sjovt at spise. Nå, jeg har faktisk ikke lavet hvide spars. Du bruger kun de grønne. Ja, det gør jeg faktisk. Ja. Kan du ikke bruge det her til noget? Nej, det er jo det vi har. Det må du gerne smide ud. Nå. Det er alt skrællet fra sparsene. Ja. Vil du række mig vandet deroverfra? Jo. Nej, det må du ikke smide ud. Nå, for sig. Ja, de ligner da de skralder, der lå det. Det er de hvide spars, der skal syltes. Okay. Om man kan altså. Ja, der har jeg ikke fulgt med i timen. Hold op, mand. Så kan jeg stå her og lave mad fra i dag og til... Ej, det må du undskylde. Jeg kigger lige. Ja, det er godt. Det er lige før. De skal have lidt mere. Godt. Det er lige før, de skal have lidt mere. Ja. Okay. Nu har vi lavet vores grøn til tartelettesovsen og syltet. Så nu vil jeg sigte de der muslinger, og så kan du starte med en opbagte sovs. Ja. Hvor mange års erfaring har du i det? 83. Okay, du har simpelthen lavet det 83 år. Jeg laver mad altid. Tager en god klat smør i, så kan det ikke gå helt galt. Er det en opskrift, du bare har på ryggraden? Ja. Nogle gange bliver det lidt for lidt, og nogle gange lidt for meget. Men jeg tror, at den her er fin, fordi der har vi en... Lad være, der har vi en spiskefuld og så en halv. Og bliver det så helt tosset, så laver vi det om. Altså. Men jeg tror, at den bliver god. Og mange gange så får man lavet for meget af det her. Se, hvor fin den bliver. Ikke? Ja, du skal lige over på blusset. Ja, men jeg tager det lidt af ind imellem. Lad være blandt dig, ikke? Okay. Lige min sovs. Jeg tror, at I kan finde opskriften på nemlig.com. Nemlig.com? Ja. Ja, der kan man godt finde din opskrift på baksovs. Der ved jeg, at du laver opskrifter. Det er godt. Hov, tartelettskallerne. Nej. Det er for sent. Nej, de har det sikkert. Nej, de bliver lige, som de skal være. Ja. Men jeg vil bare lige slå et slag for, hvem der husker dem. Det er fordi, vi står og snakker. Jeg vil bare lige sige, hvem der husker okay, det gjorde du denne gang. Prøv at se. Ja. Den der lækker. Ja, det er den der, men den skal jo være tyndere, ikke? Jo, men jeg er jo ikke færdig. Nej. Nu skal den lige koge igennem, så ser vi, om den skal have mere. Jo, skal jeg hjælpe dig med at røre lidt? Nej. Nå. Har du ikke andet at lave? Hun kan ikke gøre det bedre selv. Det kan du ikke. Nej. Altså, det vigtigste, jeg har lært for dig, det er, at man skal riste melen rigtig godt af. Ja. Og så skal man piske, og man skal være tålmodig, så der ikke kommer klumper i. Nemlig. Og det er der garanteret ikke. Det er der ikke. Du kan ikke finde helt klump. Blank, den her. Den er så fin. Så fin. Det er godt, du roser sådan. Jeg roser mig selv. Jeg har alt muligt, vi kan smage til med. Og så vil du godt have lidt citronskaller.
Kommer der overhovedet noget ned i? Ja, det gør der. Du kan stoppe der meget peber i. Peber. Masser af peber. Man kan jo, altså, er det ikke også sådan lidt, man bruger hvid peber til en hvid opbakket sovs normalt? Åh, oh, men det er det ikke alt. Ikke det har man ikke. Ej, den er god. Det var godt. De får lige bunden med, de får lige med kniven, ikke? Nej, bare lige med fingeren sådan. Må man det? Nej, jeg tager en ske. Okay. Jeg ser. Det kommer på fjernsynet jo. Jeg vil gøre sådan her ikke. Også. Så man lige får plads. No. Altså, man vil gerne have lidt tartelett sovs i, ikke? No. Så gør vi lige sådan her. Ja. Så nu putter jeg lige lidt dild herover i. Ja. Og lidt muslinger. Så bliver den godt nok flot, den her. Prøv lige at se. Ja. Det er jo lige sådan, vi vil have den. Så nu har vi tartelettsovsen. Ja. Eller mormor. Mhm. Tartelettskallerne. Ja. Og syltet hvide asparges. Ja. Så blev det jul. Så er det jul. Så er det juleaften, så er det jul. Faktisk. Ja. Hjemme hos os. Ja. Hjemme hos det er god. Ja. Hvorfor spiser vi egentlig tarteletter juleaften? Det var min mor, der startede med det. Fordi min lillebror, han ville have tarteletter juleaften. Han var en efternøler. Så det var faktisk han fik, hvad han bare på. Han fik bare sin vilje. Og så laver du dem i helt anden version. Ja, nu tager jeg den helt et andet sted. Ja, fuldstændig. Men er du okay med det? Ja, julen er reddet. Der er ikke noget. Nej, det er godt. Det er godt. Mm. Ej, det er gode. Det er virkelig gode. Fedt. Den er rigtig god. Det er den altså. Du kan finde opskriften på lige præcis de her tarteletter inde på nemlig.com. Og er de godkendt? Ja, det kan jeg love dig. De er rigtig gode.